I Bøgeparken i Nørreby på Vestfyn ligger der en almindelig boligblok. Det vil sige, helt almindelig er den ikke, for huset gemmer egentlig en præstegård. På anden sal i nummer 1 bor nemlig familien Kahigi. Brighton Kahigi er normal præst i Tanzania i Afrika, men han har nu i 3 år virket som præst her på Vestfyn for 21 fynske kirker. Mange tak til jer alle sammen, fordi I kunne komme til at være sammen med os her til min 40-år fødselsdag. Det er svært samtidig, hvis man rejser fra nogle steder til andre steder, fordi kan man ikke tænke, hvordan det skal være der. Men jeg vil gerne sige, at det er meget dejligt for vores familie her, hvor vi bor, fordi vi har meget kontakt med jer. Vi savner vores familie i Tanzania, men vi har det godt her, fordi vi har meget god familie her. Så vi tænker jer som vores familie. Inden familien Kahigi de kom til Danmark, der havde vi i Nørreby etableret en basisgruppe på 11 mennesker. Og de 11 mennesker, de forsøgte så at samle alle de ting, der skulle være i et hjem, sådan at når Brightons de kom, så var den lejlighed, vi havde fået på Bøgeparken 1, i orden til dem. Vi havde håbet på, at vi kunne have fået et hus, men det var helt umuligt her i Nørreby at finde et hus til dem. Men senere er vi jo egentlig bare været utrolig glade for, at det kom til at fungere så godt på Bøgeparken, fordi det var nogle gode omgivelser for børnene også, og fik en masse legekammerater og haft det godt. Var det kirkelige folk også, der var med i den basisgruppe? Ja, det var det. Altså, vores præst var jo med, og menighedsrådsmedlemmer, og så andre fra byen også, som havde interesse i projektet. Kahigi-projektet blev til på initiativ af DMS, det danske missionsselskab, som havde ideen fra Sverige, tror jeg nok, hvor man har kørt den slags projekter under navnet Mission Retur. Man har også haft et tilsvarende projekt før i Danmark, et projekt på i Københavnsområdet med en præst fra Indien, pastor Sokrates. Og nu vil man så prøve med en præst fra Afrika, fra Tanzania, på Fyn. Og det er jo et helt andet sted, en helt anden sammenhæng end København. Så det var noget meget nyt og spændende for alle parter, tror jeg. Det grundlæggende ideen, det er, at nu har vi gennem så mange år sendt missionærer til Afrika. Nu er tiden kommet til, at det kan vende, og der kan komme noget fra dem til os. Trafikken kan gå den anden vej. Jesus fortalte dem en lignelse om, at de altid skulle bære og ikke blive taget. Han sagde, i en by var der en dommer, som ikke frugtede Gud og var ligeglad med mennesker. I samme by var der en enke, og hun kom gang på gang til ham og sagde, hjælp mig til min ret og få min modpart. Setania na se mai Yeshua me kufa na sisi tuna se mai Yeshua huai kuna kuhuma kichwa tumbo na mgongo kifua na magoti Yeshua huai mene apas familia oleo melo vaska toyo violento pasa min men og børnene. Er det anderledes end det, du lavede, da I var hjemme i Tanzania?
Ja, jeg kan se ja. Fordi hjemme i Tanzania kan man passe familie. Eller kan man få arbejde. Ligesom jeg lige før vi skulle komme til Danmark. De skal passe barn til kindergarten. Ja. Arbejde med de små barn. Og så passer nogle familie. Og så når min mand han er på arbejde. Og så vi har nogle system. Fordi nu passer de skal tage ud til på universitet. Så også der skoler med, om de skal også lære på et ungdoms. De kvindens arbejde, hvordan du skal være pastakone. Det er der en uddannelse i simpelthen. Ja, på teologi. Ja. Så kan man lære, hvordan du skal passe familien, ligesom pastakone. Fordi der er nogle mennesker, som de kommer i Tanzania, vi siger, pastakone, de er hotel, pastakone, de sygehus, pastor Gordy, guest house. Jeg arbejder som præster, men det er mere end almindelige præster i Tanzania, fordi jeg har 21 sogne på Vestfyn, som er med til den projekt, Tanzania-projekt. Så du holder 21 gudstjenester hver søndag? Nej, tak. Det er kun en eller to hver søndag. Men det er ikke sådan, at hver søndag jeg holder gudstjeneste, som det holder jeg fri. Som andre præster her i Danmark. Udover at holde gudstjeneste, hvad har du så lavet af præstlig arbejde? Her i Danmark? Ja. Og samtidig tager husbesøg, hvor jeg sidder sammen med menighed, og så snakker lidt om vores liv i Tanzania og her i Danmark. Og prøver lidt at samle Danmark og Tanzania. Hvad forskel er der kirkeligt set på Danmark og Tanzania? Ja, forskel er, at i Tanzania, der kommer mange i kirken hver søndag, bliver næsten fuld kirke, men her, der kommer ikke så mange i kirken. De fleste, som kommer i kirken, er ældre mennesker, men de unge mennesker, de kommer ikke så meget i kirken. Hvad synes du har været det sværeste ved at komme som tanzaniansk præst og skal til at være dansk præst på Vestfyn? Den at med sprog. Fordi før jeg kommer, jeg tænkte måske, det bliver jeg kunne ikke tale det danske sprog. Men selvom det tog mig lang tid til at lære sprog, men bagefter så kommer det, og så bliver nemmere for mig til at have kontakt med med mennesker her. Ja. Brighton, han tænker på sit modersmål og skriver formodentlig prædikener i Swahili, og så skal han have det oversat, hvis en dansk menighed skal forstå ham. Og der var jeg til en gudstjeneste, og det var vanskeligt forståeligt. Det var knudret, enormt knudret sprog. Og så spurgte jeg bagefter, for det første, hvad gør man egentlig? Og for det andet, hvordan får han oversat? Og den næste gang, han skulle prædike, var jeg selv med til at oversætte og oplevede, hvor knudret sproget blev, når det skulle oversættes igen og igen. Og jeg synes, det var bindegalt, at manden ikke fik dansk undervisning. Det var bindegalt, at han ikke havde nogen til at hjælpe sig med at skrive på dansk. Ikke for oversat, men skrive på dansk. Og så er det jo sådan, at når man stikker snuden for langt frem, så bliver man tilbudt jobbet. Så siden har du hver søndag leveret en prædiken til de vestfynske kirker? Brighton har leveret en prædiken til de vestfynske kirker, og jeg har oversat, eller rettere sagt, jeg har hjulpet ham med at oversætte. I begyndelsen så skete det på den måde, at han skrev sin prædiken på Swahili, går jeg ud fra. Og så sad han og, ja,
det stakkels menneske var fuldstændig tom i ansigtet den første gang. Jeg siger, sig det på dansk. Og jeg tror, vi sad et kvarter, hvor han ikke sagde en lyd. Så siger jeg, så sig bare noget på dansk. Men han sagde det så på engelsk. Og så prøvede jeg at få ham til at sige det bagefter på dansk. Og så rettede jeg til og fik det ordret, eller fik det mundret. Lad os bede. Almægtige Gud, vi takker dig, fordi du har givet os din søn, som blev født i den verden at hjælpe os i vores daglige liv. Vi takker dig, fordi du er med os hver dag, også i dag. Hold os altid fast i troen på dig. Amen. Fra begyndelsen blev der planlagt og snakket ved en række møder, og der blev det sådan efter lidt frem og tilbage forhandlinger besluttet, at Bryson skulle være 4 måneder i Assens provsti og 4 måneder i Middelfart provsti på skift. Og så blev det meget hurtigt på den måde, at han var 1 eller 2 uger i hvert sogn i de forskellige provstier. Og så arbejdede han altså på den måde, at vi holdt sådan nogle fordelingsmøder, og Bryson han blev fordelt mellem sognene, jeg siger fordelt i anførselstegn. Og det fungerede, jamen det må vel have været det første 1½ års tid eller 2 år. Og så begyndte vi at snakke om, at det var faktisk for stift, det system. Har man så holdt fast i det der lidt stive fordelingssystem hele vejen? Nej, det er blevet blødt noget op det sidste års tid. Det startede vel egentlig med et evalueringsmøde, vi havde i Brænderup, hvor vi fik diskuteret igennem sognene imellem, hvordan det egentlig foregik. Og der var der et stort ønske om, at Bryson skulle kunne arbejde mere fleksibelt, og at vi i højere grad skulle kunne trække på ham med de idéer, vi havde, og når vi syntes, vi havde brug for det. Og det har, jeg ved, i Harndrup har det betydet, at Bryson er med til en sådan kirkeklub eller søndagsskole hver torsdag eftermiddag. Og i Brænderup betyder det i øjeblikket, at Bryson er med til at have minikonfirmander, altså, hvad hedder det, dåbsoplæring på 4. klassetrin. Og det er han her august, september, oktober, og hvor han så har en del af programmet, og vi laver program i fællesskab. Bryson skal være med til høstgudstjeneste, hvor vi vil dele som prædikenen. Det er så også den uge, hvor han er her. Men så skal han også være med til en ungdomsgudstjeneste i oktober, hvor vi satser på at bruge det tanzanianske gudstjenesteritual, og så have nogle musikindslag med altså tredje verdens kirkemusik. Og der er vi så ved at prøve at kigge efter, hvem der kan levere den side af det. Så trådte basisgruppen jo altså i arbejdstøjet, fordi nu skulle vi jo gøre, hvad vi kunne for at få dem så godt etableret her i Nørreåby som overhovedet muligt. Så vi gjorde det, at vi holdt masser af møder, og det var altid enten Hilder eller Bryson var med til de møder der. Og der bestemte vi så, hvad for nogle aktiviteter, der skulle ske for dem, så de hurtigst muligt kunne komme ind så mange steder som muligt, hvad de nu orkede, ikke? Altså samtidig med, at de jo altså havde 27 sovne, som de så skulle passe, ikke? Så, men i starten, der gjorde vi det, at vi syede meget tøj sammen med Hilder, og hun kom med i sangkoret i Asperup, og jeg havde dansk undervisning med hende. Og de var jo så interesserede i at lære og fortælle os om deres eget, ikke? Og det gjorde vi meget ud af i basisgruppen, at det ikke kun var, at nu skulle de lære en hel masse om Danmark, men vi ville også meget gerne lære en hel masse om Tanzania. Og det blev så med, at hun fortalte meget om, hvordan de lavede mad, og vi fik at vide om deres skolesystem og om hospitalerne. Og i det hele taget fandt vi jo ud af, at kirken spiller en meget stor rolle i det sociale. I det sociale liv, meget måske større end den danske kirke gør. Amen.
Han var jo ikke i tvivl om, da han kom, at han var missionær. Og det sagde han jo også. Det udtryk brugte han jo, når han talte i forskellige sammenhænge. Han var sendt herop som missionær. Og det var jo også noget af det, der nok gav anledning til den store opsigt, som projektet vagte rundt omkring i landet. Så journalisterne kom strømmende til, for at man skulle høre om den her missionær, der var sendt herop fra Afrika. Hvor ellers enhver vidste, at det var os, der sendte missionærer til Afrika, ikke også? Den baggrund har Brighton Kahigi jo hele tiden haft med sig og har til del stadigvæk, selvom han nok har fundet ud af, at han måske skal undgå ordet missionær, fordi det giver altså nogle associationer her hos danskerne, som måske ikke altid er så hensigtsmæssige eller frugtbare. Og det kan man sige, det er dumt, at det er sådan. Det kan man godt sige, men det er bare et faktum. Men det er en anden kristendom, han kommer fra, som nok ikke har noget med sproget at gøre, men som har noget med en ny, ung, entusiastisk kirke, som lever i et kristent fællesskab, som er helt anderledes end vores velfungerte, velsmurte kirke, som på nogle områder er alle død. Vi har nogle traditioner bag os, som de slet ikke har. De lever mere umiddelbart i deres kirke. Det giver sig udslag i nogle sjove ting, hvor Brighton for eksempel i en prædiken kan sige, at en kristen må for eksempel ikke, eller to kristne, en mand og en kvinde, må for eksempel ikke leve sammen i ægteskabslignende forhold, før de er velsignet kirkeligt. Og det havde han skrevet i sin prædiken og siger, Brighton, det kan du ikke skrive. Det er der ingen, der vil forstå. Folk lever sammen her, og der er ikke nogen, der synes, det er forkert. Og så stoppede han op, og så siger han, gør de? Ja, også præsterne. Lang pause, hvor Brighton bare så ud i luften, og så til sidst sagde han, også præsterne. Der kommer en forskel i kulturen, som er voldsom, og som det er svært for ham at sætte sig ind i, og som hvis han prædiker, så er der ikke nogen, der forstår, hvad det er, han mener. Vor Herre Jesus Kristus, i den nat, da han blev forhåret, tog brødet, takkede, opbrødede det, gav sin disciple det og sagde, tag dette og spise det, det er mit lame, som giver for jer, gør dette til min hukommelse. Ligeså tog han også kalken efter aftensmåltidet, takkede, gav dem den og sagde, drikke alt heraf. En af de ting, der har været vanskelig ved det her projekt, det har været at få samarbejdet mellem sognene til at fungere. Og det hænger nok sammen med noget helt generelt i folkekirken, at vi tænker meget i vores eget sogn, og har meget svært ved at tænke uden for det, der sker i vores eget sogn. Og det har egentlig gjort det vanskeligt. Vi er simpelthen ikke vant til at arbejde på kryds og tværs mellem sognene. Og når det så er 21 sogne, der skal være optaget i det samme og arbejde i samme retning, så kan det være meget vanskeligt. Og det har det også været, men jeg synes, at vi er blevet bedre til det undervejs. Er det så også en erfaring, du tror, de sogne vil kunne bruge på andre områder nu bagefter? Ja, det kunne man godt forestille sig. Altså der er måske uformelt, i hvert fald er der nogle mennesker, der har lært hinanden bedre at kende og har lavet nogle ting i fællesskab. Vi er måske blevet lidt mere opmærksomme på, at de andre sogne også er en del af kirken, og at vi godt kunne trække mere på hinanden. Hvad
har vi lært af Kahiki-projektet? At sige helt eksakt, hvad vi har lært, det synes jeg er meget svært. For direkte har vi måske ikke lært så meget. Vi har ikke sådan lige fået nogle gode idéer, som vi sådan lige umiddelbart kan bruge i vores kirkelige liv. Men jeg er sikker på, at det har sat meget i gang hos os. Altså det har sat os i gang med en besindelse på vores egen kristendom, vores egen tradition, som er helt, helt anderledes. Deres kirke er en ung kirke, 100 år gammel, vores 1000 år, ikke også, eller mere. Det er en meget stor forskel, som er naturlig nok meget vanskelig for en mand, der kommer lige fra Tanzania, at forstå. Men vi forstår, at der er lidt af det i hvert fald. Og det at møde en repræsentant for en helt ung kirke, det kan virkelig sætte nogle tanker i sving om, hvad det er for en tradition, vi lever i, og hvad det er for en kirke, vi har, og hvad vi måske kunne gøre bedre og anderledes. Den der forskel i måden at være kristen på, som jo kommer til udtryk i prædikenen, det er jo spændende. Kan du sige noget om, hvor er den forskel sådan mest markant? Fællesskabet. Interessen for hinanden. Det, at når man først bliver kristen i Afrika, så er man det synligt i et, så vidt jeg kan forstå på Brighton, stort varmt fællesskab. Når de nu rejser hjem igen, tror du, kontakten den bliver bevaret? Ja, det tror jeg. Det tror jeg, fordi der er så nære nogle forbindelser nu her, og der vil være hele tiden noget, som også for eksempel ved jeg helt, at hun vil gå tilbage og fortælle kvinderne dernede, at de skal ikke holde op med at tage uddannelser, fordi de nu bliver gift. De skal bare blive ved med at prøve på at tage kurser og dygtiggøre sig, fordi hun siger, her i Danmark, der kan de jo være 60 år, og de går stadigvæk på universiteter og på skoler og for at dygtiggøre sig, og det vil hun altså tage med hjem og sige, at det må I gøre noget mere ved, og det synes jeg er utroligt positivt. Jeg selv havde sådan en på et tidspunkt, som jeg blev skoset meget for, ved at drømme det sådan om, at ånden den kunne flyve lidt over Vestfyn. At der kunne ske noget, at mange mennesker ville blive altså grebet lidt af, hvad er det, der foregår, og hvor er det spændende, at der kommer sådan en familie. Og vi må også engagere os noget mere, vi må også kigge lidt mere ud i verden, og hvad sker der egentlig. Og der er der måske ikke sket så meget, som jeg havde drømt om. Men jeg vil sige for mig selv, der har det faktisk betydet noget, når jeg tænker efter, at dels så ved jeg noget mere om Tanzania nu, og dels så er jeg også blevet mere nysgerrig efter og ved endnu mere. Og det, der sker, det er, at som folkekirke, hvor vi er vant til at gøre tingene på den samme måde år ud af år ind, og synes, det er det bedste, så opdager vi, eller jeg har i hvert fald opdaget, at man kan sagtens gøre tingene på andre måder. At der er kristne i hele verden, som tror og tænker og går i kirke på forskellige måder, men at vi hører sammen et eller andet sted. Jeg tror ikke, vi kan lære noget konkret af Brighton, som vi kan tage med i vores kirkeliv eller tage med i vores gudstjeneste. Og jeg er heller ikke sikker på, at han kan lære noget konkret af os. Men jeg tror, at det fællesskab, vi kan have, kan altså åbne op for noget og åbne op for et fællesskab. Og åbne op for en opmærksomhed over for, at der er andre kristne end os. Er det en god idé, at man sådan mødes kristne mennesker fra hver sin kultur? Ja, det er en meget god idé, fordi den, som de kommer fra en kultur, de kommer med måske nogle nye idéer hertil. Så jeg tror, det er en meget god idé. Kan man så bare føre de fremmede idéer, altså ting, I laver i Tanzania, kan man sådan bare begynde at lave dem i Danmark? Nej, ikke det hele, men nogle ting kan man gøre sammen i Tanzania. For eksempel den med husbesøg. Kan man her lave den husbesøg sammen i Tanzania, selvom det er lidt svært. Der er mange sammen, de er meget travlt, så de får ikke chance.
Er det også omvendt? Altså, har du også lært noget her i Danmark, som du nu kan tage med hjem til Tanzania og bruge i dit præstearbejde? Ja. For eksempel, hvordan I laver budget, kirkens budget. Jeg har lært nogle ting, som lige er meget vigtigt, som jeg skal tage med til Tanzania. Hvad skal du lave, når du nu kommer tilbage til Tanzania igen? Det ved jeg ikke rigtig nu, fordi præster i Tanzania er ansat under stift. Så det er min biskop og hans komité, skal bestemme, hvor jeg skal arbejde. Måske på kontor, eller skal jeg have søvn. Det ved jeg ikke nu. Ja, ja. Thank you.